Hej, jeg hedder Morten. Jeg er indehaver af Aubo Køkken og Bad i Aulum. Det var her, det hele startede i 2001 med kun 125 kvadratmeter udstilling. 1. februar 2008 åbnede jeg så de her 1200 kvadratmeter showroom midt på heden, midt på landet. Måske ikke den bedste idé, hvis jeg skulle lytte til andre. Men det tætte og gode samarbejde med fabrikken, som holder til længere ned ad vejen, og den service, det vil give til vores slutkunder, var det alt afgørende for mig. Og så har jeg nok lidt ligesom humlebilen, der ikke burde kunne flyve, men det kan den. Vi har også kunder, der kommer langvejs fra. Vi er første, anden og tredje gangs købere. Vi har mange referencekunder, som snakker rigtig positivt om vores butik. Og ja, så hører vi rigtig meget for udsigten til de åbne marker og kører lige ud foran vinduerne. Med den udvikling, vi har haft siden starten, og med det team, jeg har i dag, glæder jeg mig utrolig meget til fremtiden.